der gerne ville væk fra sin familie. Og... Undskyld, vi sidder lige og taler med de damer. Fortæl lidt om bullshit. I bullshit, der lever vi vores liv, og vores liv, det er klubben, ikke? Hvordan er det at være sammen med en rotte? Jeg føler mig tryg. Første gang i mit liv. Der er jo efterhånden også en del af dine venner, der er døde, er der ikke? Hvor gammel tror du bliver? Du lader dem være, Makrel. For det er sådan dø. Så hvad, vi skal starte en krig, bare for at du kan komme videre? Det er en medlem, som ikke kan godt skyde, uden at spørge højere om lov, mand! Er det vold, mand? Det ender galt. Tina! Altså rigtig galt. Bullshit. Der er heller ikke nogen, der siger, at I skal være i det her for altid. Hvad du er, ikke? Det er klubben. Du har kræfter med at dø for den. Og de er uden den, ikke? Du fatter ikke en skid. Krigen, den fører ikke til en skid alligevel. Hvis jeg siger, at jeg gerne vil slutte fred, for eksempel. Ej, okay, din vest lugter. Tak.